en helt uacceptabel fiskedød ved Tangeværket. Denne videofilm dokumenterer med al tydelighed de kritisable forhold. Gitterristen neden for Tangeværket har gennem årene, den har eksisteret, vist sig at fungere som fiskefælde for Gudenåens vandrende fisk, herunder laks og havørred. Indtil år 2001 har Dansk Center for Vildlaks haft tilladelse til at opfiske de indespærrede laks og havørred, med henblik på at bruge fisken i produktionen af vildfisk til efterfølgende udsætning i Gudenåen. Laksen indgik i arbejde på anlægget på Brugsgård ved Randers, og havørreden blev afleveret til Gudenåens Ørredfonds produktion i Skivlund ved Bjerringbro. Af principielle grunde har Tangeværket nu modsat sig denne opfiskning af de indespærrede fisk foretaget af Dansk Center for Vildlaks, da Tangeværket kun vil samarbejde med dem, man taler godt med. De mange indespærrede fisk, op til flere hundrede, står så tæt, at de må kæmpe om pladserne. De slås en del og gnider sig så tæt op ad hinanden, så den ene syge fisk smitter den næste, hvilket tydeligt ses med de mange hvide svampepletter på både de angrebne og de døde fisk på billederne. På videofilmen ses langs kanten tydeligt de mest medtagende fisk, mens de mindre angrebne artsfæller meget naturligt opholder sig på det dybere vand ude i hovedstrømmen. Det indespærrede område er meget sent blevet elbefisket i samarbejde mellem Tangeværket og biologer fra Viborg Amt. Alle fisk var på dette tidspunkt udlejet eller døde, og kunne derfor ikke indgå i avlsarbejdet hos Dansk Center for Vildlaks og Gudenåens Ørredfond. Tangeværket demonstrerede ligefrem sin uvilje mod dette arbejde ved at nægte at udlevere moderfiskene til de to vildfiskedammebrug. Skulle denne videodokumentar have gjort et sådan indtryk på dig, at du ligesom også i Gudenå sammenslutningen Lakseprojektet finder forholdene ved Tangeværket ganske uacceptable, vil vi opfordre dig eller din forening til at støtte os i vores målrettede arbejde for Lakseprojektet i Gudenåen.